hedder Susanne, og jeg er TR ved Ambulance Syd, og det har jeg været i 4 år. Det bedste ved mit arbejde, det er, når jeg har været på en tur, hvor alt går op i en højere enhed, og man har hjulpet patienten til at komme godt ud på den anden side af det, der var sket på måske deres værste dag i deres liv, eller at man i hvert fald bare har gjort en forskel for dem den dag. Det bedste ved FOA er, at man føler sig som en del af fællesskabet, og når FOA kan hjælpe med at løse problemer på arbejdspladsen og hjælpe med at få styr på de ting, der måtte være med arbejdsmiljøet og problemer for kollegaerne på arbejdspladsen, så er FOA altid klar til. Jeg synes, det er vigtigt, at mine kollegaer de er medlemmer af en faglig organisation, for at så er det bare nemmere at hjælpe dem, og man får meget større støtte og bistand ved, at vi kan henvende os ved FOA, og så får man den hjælp, man har brug for.